Vi har fået start nummer 23 på banen, Karoline Ledvig Petersen på Pearl. Det er start nummer 24, Jonathan Velsøt Saul. Om at holde klar i slusen. Og start nummer 25, Anne-Christine Rie Troelsen, om at holde klar på opvarmningen. Foregående ruller Julie Guldmann på Destiny, sluttede med 4 fejl i tiden 45,21. Og så siger vi, at så vil nok godt blive alle slik. Vi har fået startet